Ja, her til eftermiddag, der render jeg rundt ud i haven med min haveslange. Jeg er i gang med at vande haven. Og hvad er det med Facebook at gøre? Jo, nu skal du høre. Jeg kom simpelthen til at tænke på, at der er alt for meget brandslukning på Facebook i øjeblikket blandt virksomheder. Brandslukning forstået på den måde, at virksomhederne prøver det bedste, de har lært, finder ud af, at tingene ikke virker, spytter nogle flere penge og mere tid i det, uden egentlig at sætte sig ind i, hvad det er for et medie, de har med at gøre. De spytter bare de samme markedsføringskroner i, som de altid har gjort, spilder pengene, kommer ikke et skridt videre. Så for eksempel alle de virksomheder, der har en Facebook-side, hvor tingene ligesom er gået lidt i stå. Der er en væg, og der reklameres lidt for nogle produkter, som virksomheden selv synes er super fede. Og måske er produkterne super fede, men brugerne er fuldstændig, nu er jeg nærmest ved at sige, fucking ligeglade med, hvor fantastiske dine produkter er, hvis ikke det giver dem en mere værdi. Nå, virksomheden, de gør så ud i stedet for at tænke, så lad os da annoncere, fordi det vil Facebook gerne have, vi gør. Prøv bare at se, hvor meget de pusher reklamerne. Så derfor så får du en reklame ud i højre side for en virksomhed. Så siger de, hey, kom ind til os, og så trykker du på virksomhedens reklame derude, og så ryger du hvorhen? På en landingsside, hvor virksomheden fortæller, hvad virksomheden kan gøre for dig, og hvorfor du skal trykke synes godt om. Nej, virksomheden sender dig direkte ind på væggen, som der ikke sker noget på, for hvis der skete noget på den, så vil virksomheden ikke have behov for at bruge annoncekroner på Facebook, så vil fansene komme af sig selv. Nej, du ryger ind på en væg, hvor der ikke sker en flyvende fis. Og hvad så? Jamen, så kæmper virksomheden videre og prøver lidt flere konkurrencekroner. Måske udvikler de en eller anden fancy special app, eller laver en ulovlig konkurrence, og lige meget hjælper det. Det står bare i stampe. Det er så her, at brandslukningen kommer ind. At, jamen, hvis du twister det, hvis du hjælper dine brugere, lad være med at tænke på, hvad dit produkt er, og hvorfor det er så fantastisk. Tænk på, hvad kan du gøre? Hvad kan dit produkt gøre? Hvad kan dit univers gøre for brugeren? Det behøver ikke hele tiden handle om lige nøjagtigt dit produkt, men vil lige så meget tænke i universet. Hvis du er i kosmetikbranchen, jamen så tænk på, hvad er en bruger, som har brug for kosmetik? Hvad har en bruger brug for der? Jamen, de har jo nogle tip til, hvordan man lægger en god make-up for eksempel. Så giv dem da det tip, mand. Så kan de huske dig, de vil takke dig for det. Så kan du altid sælge lidt kosmetik gennem din Facebook-side ved siden af. Men lad være med at reklamere for dit produkt hele tiden. I stedet for så tænk i service, tænk i, hvad brugeren gerne vil have. Og så husk på, det var, hvad du synes, dit produkt er sindssygt fantastisk. Det er der 20 andre virksomheder, der også synes, som er i samme branche. De står og poster det samme budskab ind i hovedet på brugeren på Facebook. Samtidig med dig. Og ved du hvad? Brugeren er super træt af det. De gider det ikke. De lukker dig ude. De gemmer dine feeds eller melder fra. Og jamen, uden feedback fra brugerne, så bliver du ikke set på Facebook. Så spilder du tiden. Og tid, det er penge. Så se at komme i gang. Twist den der marketing. Vend kasketten om. Og jamen, hvis du stadigvæk ikke helt har forstået det, så prøv at se nogle andre videoer. Der er nogle andre tips til det også. På et eller andet tidspunkt, så skal det nok også lykkes for dig. Husk det nu. Det kan godt være, at dit produkt er fantastisk, men det er ikke det, du skal fortælle brugerne. Du skal give dem noget mere værdi. Vi tales ved.